I tusinder af år har Jylland været hjemsted for blodige krige, magtkampe, mytterier, bondeoprør, vildskab, galskab, ondskab. Hvis den sorte jyske muld kunne tale, hvad vil den så sige? Og hvad vil der ske, hvis alle de fortabte og forpinte sjæle blev vækket til liv? Mit navn er Mr. B. Og jeg sender mine to spøgelsesjæger ud for at finde svar. Det var uhyggeligt i sidste uge, mand. Jeg knækkede og sad og græd som en lille pige, mand. Ja, det så jeg godt. Det så sammen sjovt ud. Men vi fik nogle gode beviser til Mr. B, må vi sige. Ja. Prøv at høre og spænde mig fast i sådan en gabestok der. Det gør du aldrig igen. Mikkel, prøv at høre. Det var Mr. B, der sagde, jeg skulle, så der var ikke nogen vej udenom. Så nu må vi se, hvad han har fundet på i dag. Det bliver spændende det her, Mikkel. Ja. Skal vi se? Ja. Og der er en kuvert. Hvad fanden er det? Det ser spændende ud, det der. Men hvad er det? Hvor er det? Aner det ikke. Okay. Kære spøgelsesjæger, jeg sender jer i dag en tur på hotel. Nå? I skal næsten til toppen af Jylland, nærmere betegnet Hjorts Hotel ved Kandestederne, tæt ved Skagen. Hotellet har ligget der i over 100 år, og det bærer blandt andet på en meget tragisk historie. Den unge, smukke Engel Christine døde her i starten af 1900-tallet. Den grufulde spanske syge tog livet af hende og efterlod en stakkels mand og 4 børn. Og I, mine kære drenge, skal forsøge at komme i kontakt med hende. Når I ankommer til hotellet, vil Peter Jensen tage imod jer. Og lad nu være med at løbe tudende og råbende rundt, som I gjorde sidst. Jeg har valgt jer, fordi jeg stoler på, at I er mandfolk nok til at se mørket i øjnene. Forstået? Ja vel. Ja, forstået. Venligst, Mr. B. Jamen, så skal vi ikke skuffe ham i dag. Nej. Lad os komme til Kandestederne. Der blæser godt heroppe, Mikkel. Ja, der er en god vind. Det var lige før min hat, den blæste af. Men det er til gengæld rigtig hyggeligt, synes jeg. Det ser så hyggeligt ud. Det er noget helt andet, det her, end Spøttrup Middelalderborg. Det er et badehotel, hva'? Jamen, det er fedt. Det ser mega hyggeligt ud. Helt vildt. Vi er to gode kammerater, som har kendt hinanden fra barns ben af, som er blevet sendt ud på eventyr her i det mørke Jylland. Vi vil rigtig gerne finde beviset på, at der findes spøgelser, og den mission, vi er sendt på, den skal lykkes, og vi skal finde det her spøgelse. Lige herude, der blomstrer romantikken. Vi har et eneste tv på hele matrikken herude, og det kan tage DR1 og TV2. Punktum. Altså, det her, det handler om, når man er på sådan en badehotel her, det handler om at give helt ned. Ja, man skal jo snakke sammen, man skal jo komme hinanden ved. man kan også godt sådan lidt fornemme det her, der er sådan... Ja, det er ligesom om, der bliver løftet et pres fra ens skulder. Ja, der er god tid. Men der er også rigtig koldt. Ja, det er der. Lad os komme indenfor. Ja, lad os gøre det. Åh, her er en god varme inden. Ja, der er dejligt herinde. Og det er Mona, som til daglig tager imod vores gæster her, og har den bedste kontakt til gæsterne. Ja. Nu, hende her, Engel Christine, hvem var hun? Jamen, Engel Christine er efter sigende en gæst, der har boet på hotellet her, som er død af den spanske syge. Og det, der skrives om det, det er, at hun går rundt med sin bagage, så hun må have været gæst her. Har du nogle oplevelser med hende, Engel Christine, her? Ja, det har jeg. Når jeg åbner nogle vinduer og lufter ud, så kan jeg komme tilbage, og så er de lukkede. Og jeg er helt alene her, og jeg ved, at det ikke hukommelse, det er sket for mig flere gange. Har du oplevet noget her? Ofte når jeg sidder her, og det er lidt stille, og sidder og arbejder på PC'en, så per refleks rejser jeg hovedet og kigger ud af vinduet, for det er ligesom om, der er en, der går forbi derude. Og det sker altså ofte, når jeg sidder her alene i receptionen. Det er virkelig, virkelig spændende. Altså vinduer, der lukker sig af sig selv. Vinduer, der lukker sig selv, det er jo poltergeist-aktivitet. Lige præcis. Og jeg kan høre, at du oplever en skygge eller en skikkelse, der går forbi. Det er genfærd. Altså, der er fuld tryk på her. Der er fuld tryk på. Og her har vi værelse 23. Og det specielle ved værelse 23, det er den på omtalte journalist, der boede her, og tydeligt havde set spøgelset sidde herude med bagagen ved sin side. Og det er fra selve det her værelse. Nede på den bænk der? På den her bænk, ja. Det lyder altså mega nøjeren, det der. Helt vildt. Hvis hun har set der, så er vi nødt til at have et overvågningskamera op, som peger
på det sted. Lige præcis. Vi skal finde beviset til Mr. B i dag. Der skal tunge røven hen, Jomfru Katrine her. Ja. Jomfru Katrine, vores campingvogn, den har vi med, fordi når vi for eksempel er her på Hjorts Hotel, så skal man være helt alene. Det er så vigtigt, at der er fuldkommen stille, når man er ude på mission, at der ikke er nogen andre i lokalet eller i tilstødende lokale. Så derfor har vi Jomfru Katrine med, så man kan sidde derude og ikke forurene med lyd og støj. Men campingvogn fungerer også ligesom sådan et lille safe house, hvor man kan sidde og få en kop kaffe og hygge sig. Men vi kan også følge med på overvågning, så når den anden er på mission, så kan man altid følge med i, hvad der sker. Der står her, Mikkel, den spanske syge var en epidemi, der rasede i 1918. Over 50 millioner mennesker døde. Her er 14.000 danskere. Det er jo fuldstændig sindssygt. Det er en influenza-virus, som ligner fugleinfluenza. Og det er simpelthen folk fra 15 til 35 år, som dør af den, fordi det er dem, der har det stærkeste immunforsvar. Det vil sige, det er immunforsvaret, der slår folk ihjel, fordi immunforsvaret forsøger at slå sygdommen ihjel. Og så stiger ens temperatur af feber, til du dør, til ens lungevæv står der, går i stykker. Og det er jo det, der er sket med Inge Christine. Hun er simpelthen død af en feber. Ja. Fuck, det er sindssygt. Og det er mærkeligt, hun går igen her. Ja. At måske er det her, hun er død af sygdommen, op på en af de værelser der. Det er ikke til at vide. Men vi skal trække ud. Og rød mission er altid den, der skal afsted først. Ja. Jeg kan mærke, det er den her, jeg skal have. Sort? Sort. Ah, goddammit. Så skal du afsted først. Ja. Den var der. Fuck, man. Ja. Nå. Jamen, lad os se, hvad han har fundet på, Mr. B. Rød mission. Gå til stien uden for hotellet, hvor Engel Christine er set. Drys mel på jorden for at se, om hun sætter sit fodaftryk i det. Ophold dig en stund i haven og gå rundt om bygningen. Hun skulle være set disse steder, hvor hun går i hvid sommerkjole med sin kufferter i hænderne. Gå derefter i receptionen, hvor flere vidner har oplevet hendes genfærd. Der vil stå en røgmaskine og laserlys. Åndenes bevægelse er nemmere at se i laserlys. Okay. Han er kreativ, den her gang. Ja, ja, ja. Så skal du stå der og danse i teknolys. Og du skal følge med. Det er virkelig vigtigt, at du følger med på overvågningen, fordi det der laserlys, det tror jeg kommer til at se vildt ud. Jamen, jeg tror, det er nøjeren. Helt vildt. Jamen, det går lige op for mig, hvad det er, jeg egentlig skal over og lave lige nu. Det er det her. Helt sygt. Det er jo lige her, ved de her vinduer, hun har set gå forbi. Jeg har det her mel med, som jeg skal have strøget ud lige her bag ved mig. Så vi kan se efter, om vi kan få Engel Christine til at lave fodspor i det. Det der så er meningen, det er, at vi skulle gerne kunne få sådan et fodaftryk her i melet, så vi kan se efter, om hun går her frem og tilbage. Jeg tror, jeg vil lade melet ligge lidt her, og så vil jeg prøve at gå over i haven om bag ved huset. Det kunne godt være, at man skulle bruge tiden lidt fornuftigt. Vi har det her bord herovre i Jomfru Katrine med en tegning af hele Jylland, eller halvdelen af Jylland på, som er meningen, at vi vil have tegnet alle de her steder, vi besøger på. Så det sidste, vi har sådan et flot, stort kort med alle stederne. Så jeg kan lige bruge tid på det, mens Nicolaj, han render rundt over i haven og hygger sig. Engel Christine! Er de her? Hvis de er til stede her i nat sammen med mig, så sæt dem på bænken, så jeg kan dokumentere, at du er her. Jeg prøver lige at sætte mig herover på bænken. Og det var her, hun skulle have siddet, den kære Engel Christine. Er de her? Kom herover og sæt dig sammen med mig. Der kom nogle nøjere lyd herovre fra. Er det herovre, de er? Der var et eller andet der.
Nikolaj. Ja, hvad? Der var noget over bænken. Der var noget, der fløj fra bænken og op. Jeg undersøger. Åh, shit. Er det dem, Engel Christine, der er her? Fra den højre side, som du kigger på nu, er side af bænken og lige op i luften. Engel Christine, er det dem, der er her? Så vis dem igen. Jeg tror lige, jeg prøver at give det en chance med EMF-måleren her. Engel Christine, er det dem, der prøver på at manifestere dig, så gør det igen. Du kan bruge energien i den her lille boks og få lyset til... Den blinkede. Gør det igen, Engel Christine, hvis det er dem, der er her. Gør det igen. Engel Christine, brug energien igen. Hvis det er dem, der er her, så få den til at blinke en gang til. Fuck, man! Er det rigtigt, Engel Christine, er det rigtigt, de døde af den må lige se det! Det er jo helt sygt! Hvordan skal jeg kommunikere med dig, Engel Christine? Er det rigtigt, de døde af den spanske syge, så får den til at blinke igen? Det må ikke have været en sjov død at få. Få mig til at føle, hvordan du havde det. Nu sker der ingenting. Det er så mærkeligt. Mikkel, det er som om, der sker ikke rigtig mere på den her EMF-måler, så jeg tror, jeg vil bede Engel Christine om at følge med mig og gå ind i receptionen. Det lyder som en rigtig god plan, Nikolaj. Du skal stadigvæk holde øje herud, om hun viser sig på bænken. Lige præcis, som jeg holder øje herfra også. Hvad var det? Er der nogen herude? Ej, jeg tror bare, det er mig, der er ved at blive helt... helt mærkelig. Men her er der ikke noget nyt i. Lad os prøve at komme indenfor. Så jeg er kommet indenfor i receptionen her. Der er noget lys herovre. Det ligner røgmaskinen. Så det der Mr. B's plan her, det er, at jeg skal have skudt røg ud i hele lokalet. Fuldstændig dækket med røg. Og så skal jeg tænde det her laserlys. Mikkel, kan du høre mig? Ja, tydeligt. Nu har jeg fået tændt laserlys og fået skudt godt med røg ud. Hvordan ser det ud over ved dig? Det ser rigtig godt ud. Jeg kan klart nok se dig for røg, og jeg kan se en masse bevægelse i røgen. Så, altså, helt ærligt, det ser ud som om, at der er mere end en derinde, der går rundt i røgen. Ja, det skal du ikke sige til mig, men hold godt øje. Også prøv at se, om du kan kigge ud af vinduet. Så prøver jeg at sætte det her over i gang nu. Modtaget. Engel Christine, hvis de er her, så skal de vise dem. Vis dem for mig. Gå igennem røgen her. Du har nu den enestående chance for at vise dig, så jeg kan dokumentere, at du er her på Hjorts Hotel. Den bevæger sig. Er det dem, Engel Christine, der er her? Engel Christine, er det dem, der er her? Hvad var det? Engel Christine, er det dem, der laver lyde, så gør det igen. Lav den lyd igen. Der kom, det, I kunne høre det. Der kom sådan en kliklyd heroverfra. Der sker ikke noget. Overhovedet ikke. Jeg tror, jeg vil pakke sammen, fordi der,
Der sker godt nok ikke rigtig noget her. Men det var da et forsøg værd, altså. Det var da en god idé, han har fået Mr. B med det her laserlys. Fordi hvis der var gået noget igennem det, så havde vi skulle fange det uden tvivl. Den her. Der var gevinst på. Ja. Stor gevinst. Ud i bænken. Ud på bænken. Da jeg tager den frem, det er vildt mærkeligt, og fordi jeg har det sådan lidt som om, jeg er sgu ikke alene. Nej. Og så tænker jeg, du prøver sgu lige den her. Og ligesom jeg tager den frem, og jeg spørger Ingrid Christine, er det dem? Vup! Ah! Fuck, man! Men det er ligesom om, så forsvandt det bare. Og så var der ikke mere. Så døde den. Også den der fornemmelse af, at man ikke var alene og sådan noget. Væk. Spændende. Du skal i gang med din. Sort mission. Gå hen til stien, hvor rød mission har smidt mail. Okay, jeg skal over og tjekke efter, om der er sket noget. Ja. Gå derefter op på værelse 23, hvor hun er set i haven fra balkongen. Derefter skal de marker komme op til dig og pakke dig grundigt ind i varme tæpper. Formålet er, at du skal opleve bare lidt af den smerte, Inge Christine havde, da hun lå for døden med høj feber. Så skal jeg da op igen, mand. Ja, det kan godt være, du frøs på din tur, men jeg kommer til sved. Ja, det gør du. Her har vi Hjorts Hotel. Og her har vi det mel, som Nikolaj han har smidt ud. Det er fandeme svært at se. Hvad sker der, Mikkel? Er der fodspor i den? Jeg synes, du står og peger noget nede på det. Ja, Nikolaj, jeg synes, jeg kan se noget, et enkelt fodspor. Men helt ærligt, så synes jeg, det ligner sådan en moderne sneak. Det er nok min Nike-sko, du kan se, der er trummet rundt i det, så... Jeg synes, at du skal bevæge dig op på værelse 23. Og husk, du er helt alene. Tak. Tak for den. Jamen, mens Mikkel, han... bruger tiden på at finde op på værelse 23, så har jeg medbragt min lille Gameboy. Så kan jeg lige tage at spille Super Mario. Værelse 23. Det bliver spændende det her. Men jeg synes faktisk lige, at jeg vil prøve noget, fordi der lugter rigtig meget røg herinde, og der er stadigvæk en lille smule røg. Så jeg vil lige åbne et vindue, og så må vi jo se efter, om Inge Christine, om hun lukker det. Fordi det var jo det, Peter han sagde, at han havde oplevet adskillige gange, at vinduer de bliver lukket, når man åbner dem. Så kan røgen komme ud. Værelse 23. Det er sgu meget hyggeligt at have siddet og spille lille spil Gameboy, mens Mikkel han går rundt derovre og har gøjseren på. Fantastisk hyggeligt. Hvis der er nogen her på Hjorts Hotel, så er det nu, I skal vise jer. Ingrid Christine, er du her? Hvis du er her, så tag fat i min hånd, som jeg holder frem her. Så vil jeg kunne se det på den her boks, jeg holder i hånden. Åh, der fløj et eller andet. Mikkel? Oh, chok. Ja? Fløj et eller andet lige foran dig. Der igen. Åh, oh, hvorhenne? Både dig. For hvilken side, mand? Lige foran dig, og det fløj lige over imod dig. For spejlet af? Ja, og så hen imod dig. Nej, det lyder nøjeren. Hvis du er her, så er det nu. Jeg kan se, hvor meget han ryster nu på ånden. Træk vejret. Stille og roligt. Helt ned i maven. Okay. Ingrid Christine, er du her? Er du til stede? Okay, jeg havde der var en sort skygge lige der. Bag mig. Det er den vinkel der, så er det her. Var du der? Ingrid Christine, var det dig, der viste sig i spejlet der? Jeg synes, jeg så sådan en mørk skygge bag mig.
Nu vil jeg gå ud på altanen og se efter, om jeg kan se hende ude på bænken. Det er lige her, at man har set hende sidde ned på bænken fra den her altan. Lige her, hvor jeg står nu. Engel Christine! Er du her? Sæt dig på bænken! Eller kom gående en tur i haven! Synes ikke, der sker det store her. Jeg har ikke den samme fornemmelse, som jeg har indenfor. Så skal være helt ærlig. Jeg kan kun høre, hvordan vinden den blæser. Og det er meget. Og der er rigtig koldt. Nikolaj? Ja, Mikkel? Jeg har fundet en masse tæpper heroppe, så jeg er klar til at lige at komme i gang med den sekvens. Det er modtaget. Jeg kommer over og hjælper. Det er godt. Så lige midt i det allermest spændende her i spillet. Nå, vi lader den ligge. Så vender jeg det endda forkert. Kæft, jeg fik et chok. Det er da svært, det her med de tæpper her, at få det på. Er det det? Ja, jeg siger, der er til at hjælpe mig med at sørge for, at det er ordentligt stramt og sådan. Jeg har gaffatape med, så kan vi lige sætte et par stykker på, så det kan blive ordentligt. Ja, okay. Så sæt dig ned. Ja. Sådan der. Skal vi lige have noget gaffatape også? Bare lige sådan, at de ikke falder af, når du sidder her. Sådan der. Sådan der også. Jeg sveder allerede, Nikolaj. Så. Min arm! De skal ikke ryge af. Du skal virkelig... virkelig have varmen. Så! Jeg har det varmt. Jeg skruer også lige... helt op på 30 her. Og... sidst, men ikke mindst, termometer. Ja, det får du lige i munden. Det har ikke været nummeren, det der. Ej, nej, det har det ikke. Det er i hvert fald godt sprit af, så. Nej, det har du ikke. Så vil jeg overlade dig til dig selv. Ej. God fornøjelse, Mikkel. Vi ses. Engel Christine, var det sådan her, du følte det? Da varmen og feberen, den slog dig ihjel. Lige nu, der får jeg flashback. For den gang jeg var lille, og ikke gad i skole. Jeg har flere gange lagt sådan her, inde på mit værelse. Rullet ind i tæpper, for at få en feber. Så jeg kunne snyde min mor og min far om, at jeg var syg, så jeg kunne få lov til at blive hjemme. Jeg har lidt den samme fornemmelse nu. Men det er bare ikke min mor, jeg venter på, det er ikke Christine. 37,8. Det går den rigtige vej. Men uden på min hud, der har jeg det så varmt. Det tager selvfølgelig lidt tid, før det kommer ind i kroppen. Nu vil jeg prøve at tænde ghostboxen. Inge Christine, er du til stede? Var det sådan her, du havde det? Da din feber, den lå der levende. Så sig noget, så kan jeg høre det den her. Der var et eller andet. Var det dig, Engel Christine, der sagde noget der? Jeg prøver på at få den samme fornemmelse, som du havde, da du døde og efterlod 4 børn og en ægtemand. Hør de det? Der var det igen. Engel Christine, er det dig? Det er så varmt det her. Jeg er kampsveder. Jeg kan slet ikke være i det. Det mest skummelige det er, at
at tænke på, at når man havde den spanske syge, så kunne man ikke sige stop. Så blev det bare ved, indtil du fucking døde af det, mand. 38.2. Det er feber. Nu har jeg fornemmelsen. Nu har jeg feber. Nu har jeg det så varmt. Nok ikke så varmt, som du havde, men jeg har en fornemmelse af at have feber. Brug min energi. Brug feberens energi til at vise dig en sidste gang. Kom så. Jeg skal det her. Jeg skal det her. Jeg skal det her. Jeg kan ikke mere. Og det er der... Ej, der er tape overalt. Ah! Åh, så er jeg fri. Åh, ja. Det var bare varmt, mand. Nu bliver det spændende at se efter, om vinduet har lukket sig. Hvis det har det, så er jeg sikker på, at hun er. Det står stadig åben. Hvorfor har du ikke lukket vinduet, Engel Christine? Jeg vil rigtig gerne have oplevet det samme som Peter. Hvorfor har du ikke lukket vinduet? Så må jeg lukke det for dig. Da jeg sidder foran spejlet og beder hende om at vise sig i spejlet, da det er tredje, fjerde gang, jeg spørger, der er jeg som om, der kommer en skygge bag min skulder. Jo, og flyver sådan op. Og jeg kunne se lysglimt, der fløj direkte ind i brystkassen på dig over for spejlet og fuh, lige over i dig. Fy for satan. Ja. Men det er mærkeligt, du ikke selv kunne se det. Det kunne jeg ikke se. Det oplevede jeg ikke. Men det kan du se på overvågningen. Så sætter jeg mig ned og får alle de her tæpper på, og det er tak for gaffatape. Jeg kan ikke styre mig med sådan noget. Jeg følte mig som sådan en natsværmer, der skulle rykke mig ud af puppen. Ja. Nå. Og der, da jeg tæller ghostboxen, der har jeg som om, jeg får nogle fede responses. Blandt andet sådan noget, eller sådan noget. Ja. Og jeg fik også en herrestemme, der sagde et eller andet. Et eller andet. Jeg kan ikke, altså, bare en lyd, men det var en herrestemme. Så jeg synes, det har været okay. Med aktivitet her. Men skal vi ikke... Lad os få pakket sammen, ja, og så komme videre derud af. Finde ud af, hvor Mr. B sender os ind næste gang. Ja. Jeg synes, vi fik nogle ret gode beviser på, at der måske er en Engel Christine her. Altså, de ting, der skete ude i haven, det synes jeg er et bevis på, at der måske spørger her. Det kan godt være, at det ser hyggeligt ud her om dagen. Ja, ja. Men om natten... Der er det en helt anden historie, Nicolaj. Fuck, mand. Vi har ikke haft Engel Christine ligesom gå igennem lokalet, hvor vi filmede hende og så hende. Det her har været et endegyldigt bevis, men vi er derhenne af.